slap af. Og det her, det er en helt indøvet detalje. Prøv at bemærke, når vi ser det igen, at der er fire Brøndby-folk, der styrer der afsted, trækker hele FC Midtjyllands-forsvaret med sig, og så kommer Folkas bagfra, og det er en indøvet detalje. Langt hjørnespark, og så kanonerer han den op i målet. Det må være årets mål i SAS-ligaen. Der er simpelthen ingen modstander i nærheden af ham. Han kommer luskende lige så stille ind i kanten af Brøndby-feltet, som den eneste næsten, der ikke er markeret. Fordi alle fire Brøndby-spillere er trukket frem, og så kommer han helt bagfra, og så rammer han den. Nok kører rent. Helt fantastisk. Prøv at se de fire Brøndby-spillere, som har trukket FC Midtjylland-spillere med. Og så bliver den bare dunket ind i hjørnet. Tak skal du have. Det er om noget, der hedder en 25 meter eller sådan noget. Og en hilsen måske til farmanden her, Auris Gabelius, Nybak far. Får lige vuggehilsen fra Peter Folkas, der scorede sit syvende Superliga-mål. SAS Liga-mål. Er der tosset en kasse? Bankmål. Han er ikke i nærheden, målmand. Nej. Og så, jeg tror, de kan lide, hvad de ved, de målmand, den er der ingen, der tager.